Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag har jeg Karo med. Og i dag, der har vi tænkt os at lave sådan en agtig beanboss. Og de ser anderledes ud, men det er fordi, de kommer fra Australien. De ser sådan her ud, de er ret store. Okay, skal vi lige have genopfrisket, hvad det er for noget? Men altså, de har sådan en hård skal, sådan. Men der er sådan noget beanbossel indeni. Ja, okay. De gule er tis. Og de tis, eller hvad var det nu? Kigger lige på pakken. Tis eller hvad? Appelsin. Ja. Og så er der de orange. Det er... Nej, det var de orange, der var der var appelsin. Men jeg kigger lige på pakken. Det var tis eller... Ja. Det her, Tis, de gule, tis eller citron. Ja, det er det. Og så er der de her orange. Det er fersken eller... Nej, appelsin. Eller rådden fersk. Ja, rådden fersken. Det er det. Og så er der de her agtige blå, sådan, det var blåbær eller bussemand. Ja, blåbær eller bussemand. Og det her, det var, nej, jeg ved godt, hvad det var, hindbær eller bræk. Ja, det er. Og den røde, der kunne det var blod. Det var blod. Det var blod. Blod eller jordbær. Ja, blod eller jordbær. Okay. Der har du spist den anden. Ja. Så du får bare lige den. Nej. Jeg tager blod til sidst. Okay, skal vi starte med at tage den gule tis eller skål. Det er tis. Tis. Au. Jeg har fået citron. Det er tis. Tis. Jeg har stadig smag i munden. Jeg fik citron, svær lemon. Nej, ikke iste, men... I skal ikke tænke jer smage. Limonade, det der. I skal ikke tænke jer smage. Bussemand! Skål. 3, 2. Hvad er det? Bussemand eller... Bussemand eller... Så... æg. Lige meget. Eller hudbøller. Ja. Jo, blåbær. Blåbær. Der skulle ikke blåbær. Jo, det var blåbær. Prøv lige at kigge her. Der står blueberry. Så sagde vi også forkert lige før. Nå. Lige meget. Skal vi så tage den her? Det var bræk eller... Eller hindbær. Eller hindbær, ja. Bræk. Hindbær. Okay. Krav, det ser ulækkert ud. Okay. Skal vi tage en orange? Og det var rådden fersken eller... Rådden fersken eller appelsin. Ja. Skål. Nej, det er ikke. Og rådden fersken, det smager sådan rådden. Ja, men altså... Du kan godt spise det. Puh. Det der er faktisk 2 til aldrig hver igen. over. Der er 2 til hver over. Så til mig, hun får 2 røde. Eller en rød og en orange. Jeg får grøn og en orange. 3, 2. Jeg vil prøve at smage, du siger. Nej, jeg håber ikke, det er blod, det her. Der er ikke nogen. Fuck. Det er blod. Jeg kan ikke lide blod. Ej, for satan. Blod. Du mangler stadig den der anden. Nu håber jeg kræfter med det her. Jeg har med mig. Ja. Nu håber jeg kræfter med det her. Det er en Det er fucking snydt appelsin. til mig. Hun skulle rydde op på det værste, så får hun belønning. Ja. Okay. Appelsin. Skal vi lave popcorn?
Nå, det var alt for i dag. Og I må gerne meget gerne abonnere. Dig og mig. Ja. Jeg hedder Sukker Karoline. Og vi har også Instagram. Og jeg hedder Sukker. Inden der kommer ikke noget der. Jeg hedder Sukker, og så jeg kan lige prøve at skrive ned med papir. Nu. Sukker Karoline, så den der lille streg der. Så Sukker, og så den der lille streg. Og hun hedder Amanda, du ved. Amanda. Og så mig, hun hedder Amanda, du ved. Og det var det. Nå,